Vigo, Vigo. Arne hat es geschlossen, Anglid. Hvorfor er det, han ikke tør at sparke med det venstre ben mere? Flot, Ufus. Og så bare væk med ham. Og så stille og rulle nu. Få det rigtigt etableret. Jakob, bliv! Bliv! Jakob, bliv! Han er her igen. Okay, finde nye løsninger. Åbne helt ud af dig. Helt ud af dig. Så skal den være der, Jakob! Han prøvede det med venstre ben, det venstre. Mikkel, den er der. Nemlig. Afvis den her, afvis den her. Arbejdsstøtte, arbejdsstøtte. Flot, Anders. Jonas, Jonas, kom. Rigtig god bold. Kom nu, helt ærligt, gutter. Og snakker igen. Simon, kom. Hvad er du derovre? Har du været lidt halvkilo? Ja, selvfølgelig er det. Nej, halvkilo slagter om. Det er fint. Mads, kom, du slår. Det er en ny far. Mads, Mads, du er blød kurve på, ikke? Ikke så hård. Se Arlen, Mads, se Arlen, Arlen. Kom nu, Arlen, en ordentlig indlæg. Kom nu. Hvad var det for et tøseskrig? Det var det for et lorteindlæg? Hvad er det for et indlæg? Ind og samle, ind og samle. Simon, nemlig! Simon,
Højligt dernede, gutter. Kom, pres op, pres. Tak, Vigo. Så flot, Arthur. Jakob hedder det. Helt ud, helt ud, helt ud. Kom, Lukas. Træd fremad, helt ud og helt træd fremad. Så meget dejligt åbne her. Meter, kom. Meter. Og så er han der igen. Artem, er der rigtigt? Artem, du kan vende, mand. Sådan, Mikkel. Magnus, hvor er det til at slappe af? Atom, pas på, du ikke lukker vinklen. Åbne mere. Mads ud fra feltet. Atom ind og have målmand. Tubus og Krille bliver. Jakob, vær med til at løbe. Atom, ind i det lille felt. Den er god, kom nu, gutter. Kom til meter. Nu kommer. Nu er der. Godt, Max. Kom meter, Mikkel. Kom, Mikkel, du er dig. Ærgerligt, kom igen. Vi står brede. Kom bare til afsted, Aston. Kom så er vi der. Så er vi der, Krille. Se, Artem. Kom med, kom med. Spil igen, spil igen. Godt. Kom ind. Viggo bag dig. Kom, Magnus, hold den, fejl den. Nu, nu herude. Kom nu. Mads, kvalitet. Falle, kom nu hurtigt, du er travlt. Falle. Gutter, hvorfor falder vi så langt? Fald op der. Kom frem herude, kom. Og så kommer jeg til op i tre. Kom der, Jakob. Nej, hvorfor hopper han ikke, mand? Jeg ved ikke, men det kan også være, der er lidt her, mand. Jeg tænker, hvor fanden står du hen? Hvor slået er der? Atom! Kom nu, mand! Kom nu,
Viggo, kom herop. Ja. Vi skal ikke stoppe for mere op. Ja. Vi skal stoppe mere. Det er centralt. Det er fint, at du har holdet her. Kom nu. Gratis. Så skal der hugges. Ja da! Ui! Følg op! Følg op! Der! Ah, du kan da bare ikke score, mand! Er der sunshine i et hug, mand? Atom, ind i det lille felt! Han har haft en chance, altså. Han har haft tre, mand. 100% chance. Det bliver for nonchalant. Bare smask den ind, mand. Den står også her med Alice, hva'? Det ved jeg ikke, mand. Kvalitetsaflevering! Og køring, Jana! Og så Mikkel! Ja, hvor det klasse! Det er en 14. Nej. Hvad er det? Det er ny, ja. Nå, det føler jeg godt. Jeg tror, jeg kan ikke huske, om det var... Og det blev 93. Og det blev 93, så kom fra. Ja. Husk det godt. Jo, det er det. Kom op med hovedet, gutter. Kom så. Kom så. Kom så Krille, sæt fart, sæt fart. Spil om. Kom Atom. Overlap, Krille, overlap på Atom. Overlap på Atom. Og så kom, slå det. Kom så, Max. Kom nu, Jakob. Ja, man. Ja, og så sparker jeg fødderne på. Ja. Og de var på ferien, ikke? Slå den ud, parter! God bold! Og så ind i banen, ind i banen! Flad bold! Simon, find en mand! Kom nu! Max, mand! Bare spark igennem! Spark nu igennem, mand! Åh, det var ikke en god kamp at vinde sig. Ja, fedt. Så. Ja, det var stemning. Så. Men hvad hedder det? Men hvorfor var der ikke flere Brøndby? Altså, de har måske ikke fået flere pladser på. Det er jo egentlig mærkeligt, at de ikke bare får helt bordet. Jamen, det ødelagde de jo selv sidst. Nå. Fordi de begyndte at kravle op på spilletunnelen. Ja, ja. Nå, det var derfor, at de... Ja, ja. Det ødelagde de selv sidst. Ja, ja. Kom, over der, Hvor er der? Ellers havde de fået det hele igen. Ja. Gå, spille! Spille! Det er for snævret. Nu ender det med, at de alle sammen vil prøve at score. Det er godt, det der, Mark. Hey, kom med, Viggo, bag der. Kom med hele vejen. Kom med der. Ui! Jeg mener det for helvede, mand. Nå, Tofus. Op og hæt til den. Ja, de ramte over længere end fire gange. Ah, to, ikke? Nej. Tre. Kan du nå den? Max, Mikkel og Jakob. Bare prøv, Sofus. Kom, kom, kom.
Kom bare, luk ham, luk ham. Ej, man må ikke grine. Så viser du det her. Kom nu! Kom så! Flot! Han liggede strækket i sommerferien. Ej, hvor spiller de flot, men kom nu! Synes du, han blev lang? Ja, det synes jeg. Synes jeg, han har været hele tiden, har han ikke det? Ej, hvor er det en spil? Lange ben. Kom igen, kom igen! Spille, spille! Hvordan det her? Kom, Alfred! Det er vores! Nemlig! Godt, Magnus. Kom igen! Sæt dig igennem dig op. Ræk, ræk, ræk! Ræk, ræk, Jobbel! Åh, oh, farligt. For satan. Valde! Sig noget til ham. Godt, Rubel! Skole, du! Afsted, jeg hold farten, hold farten! Afslut. Hvad er der med din lange træk, mand? Ja. Og så kom ind i feltet, kom ind i feltet! Og så skal den ligge perfekt, er der. Det er godt, den også. Ja, det er. Nå, Mikkel. Altså, de skal lige sparke til bolden først, ikke? Støtte, støtte, støtte. Du kan ikke drible to. Jeg prøver. Atom har selv. Så brænder den her, så skiger jeg mig aldrig flere frit. Atom, er vi snart enige? Sigtede han efter målet, eller? Jeg tror, han vil sige, at den her den bold, den bliver clear. Kom, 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 bare, slip ham, slip ham og gå frem. Ja, du kan godt glemme det. Godt. Dommer, vi skifter. Dommer. Kom bare, Christian. Ardelen. Central. Molde, høje. Jeg smitter lige med dig. Ja. Få de sekser på de sidste 10 minutter. Ja. Jeg tror når jeg for eksempel bliver presset der, jeg har ikke mulighed til at spille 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 til at spille. Dommer, vi skifter igen. Bare kom, Magnus. Ind til Mikkel. Ind til Mikkel. Mikkel? Mikkel? Husk først at løbe, når de har sparket bolden, ikke?
Husk først at løbe, når de har sparket til bolden. Jeg kan ikke høre, hvad du siger. Jakob, jeg vil gerne have, at du laver hovedet. Malte og Sofus er tilbage. Jeg synes, jeg var en offentlig. Mikkel, Andy, Jakob, I løber ind. Mikkel! Mikkel! Få styr på jer tre! Få styr på jer tre! Sofus! Sofus! Han er tilbage. Gå kort! Gå kort! Sådan der, så Mads fri og falde igen. Så Mikkel. Kom, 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 vi skal sprinte på den her, vi skal sprinte.
Nede på engen. Ja. Har du set dem, hvor du er? Ja, ja. Hvad smutter? Det ved jeg ikke. Kan du ikke have Jacob med? Kan du ikke have Jacob med? Jeg skulle i syg. Nå, okay. Han tvang mig til at komme i syg. Vinde! Vinde! Han ved, hvor langsom du er i omklædning. Jeg ved ikke, hvad han står. Nej, det er fordi, de skal være færdige her, jeg tror, 2 minutter eller sådan noget. Synlig igen.
Oh,